我很期待在丹麦跟我的家人见面。好帅！帅！我帅哥！帅帅！Hvor kom det fra? Jamen, altså, jeg har været i gang i godt og vel 2 år nu med at lære kinesisk, og det er, fordi sporten er så stor i Kina. Set fra sponsors synspunkt kunne det være en rigtig god idé, og samtidig så gør det også bare, at jeg kan få et indblik i den kinesiske kultur, som jeg synes er rigtig spændende. Men det var jo ikke bare mandarin, det var jo flydende mandarin. Ja, tæt på. Jeg har stadig meget plads til forbedring, men jeg kan føre nogle gode samtaler efterhånden, og det er rigtig, rigtig fedt. Hvor mange timer bruger du om dagen på det? Jeg bruger i hvert fald 1-2 timer hver evig eneste dag på at lære mandarin.